Mig og Cecilia er lige stået op. Jeg taler ikke så højt, de andre sover stadigvæk. Men Cecilia, hun er ikke, hun kan ikke lige på toilet. Men vi er i hvert fald lige stået op. Og jeg glæder mig helt vildt, fordi i dag der skal jeg ind på scenen. Så ja, det bliver vildt fedt. Men ja, det var bare lige det. Hej.